You give me the peanut butter to my jelly. You give me the butterflies I feel in my belly. You give me the captain and I can be a first mate. You give me the chills that I feel on our first date. You give me the hero and I can be a sidekick. You give me the tear that I cry if we ever split. You give me the rain from the cloud when it's storming. Or you give me the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy you complete me. Hej Clara, tillykke med fødselsdagen. Du er en af mine bedste veninder, og jeg håber virkelig, du får verdens bedste dag. Hej Clara, tillykke med fødselsdagen. Du betyder rigtig meget for mig, og jeg håber, du får en rigtig god dag. Hej Clara, du er en rigtig, rigtig god veninde, og du betyder også rigtig, rigtig meget for mig, og jeg håber, du får en rigtig god dag. Tillykke! Tillykke. Det er så derfor, jeg laver den her video til dig for at ønske dig tillykke, og jeg håber, du bliver glad for den. Og jeg håber, du får en rigtig, rigtig god dag med en hel masse gode gaver. Og får hygget om dig og folk, der siger tillykke til dig. Og ja, jeg ringer nok til dig senere, og jeg har faktisk lidt travlt, så jeg skal rigtig sådan lave den her video nu. Og jeg ønsker dig virkelig, virkelig en virkelig god dag, og du er en rigtig god veninde, og jeg ringer nok til dig senere. Vi ses, Clara, jeg elsker dig. Fedt. Tillykke i dag, Clara fødselsdag. Tillykke! Ja, tillykke, Clara. Ja. Vi ses. Tillykke! Ja. Tillykke! Tak. Ja. Kan jeg lige komme nu? Ja, jeg rører det. Tillykke! Tillykke! Tillykke, Clara. Kom dig. Kom dig. Er det Claras fødselsdag? Hej, chokolade og kager. Hej Clara, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag med nogle rigtig gode gaver. Du er en rigtig god veninde, og du er rigtig sjov at være sammen med. Tillykke. Tillykke med fødselsdagen, Clara. Tillykke! Tillykke, Clara. Hej, Clara. Tillykke med fødselsdagen. Hej Clara, tillykke med fødselsdagen. Tillykke, Clara. Tillykke, Clara. Ja, tillykke med fødselsdagen. Ja, ha' en god dag. Sammen. Du er sygt lækker. Tillykke. Tillykke, Clara. Vi håber, du får en god dag. Hej Clara, jeg kender dig ikke så godt, men du virker rigtig sød, og jeg vil gerne lære dig bedre at kende, og håber du får en god dag. Hej hej. Tillykke Clara, jeg håber du får en god dag. Tillykke! Nu er det. Ej, hej Clara. Vi håber, du får en rigtig god dag, og tillykke med fødselsdagen. Ja. Ja. Det var sådan, ja. Du er en rigtig god veninde, og jeg elsker dig. Ja. Hej Clara, mange gange tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag med nogle gode gaver og veninder og familie og lækker mad. Og så håber jeg, at du nåede din påskeferie rigtig meget. Vi ses. Hej hej. Hej Clara, stort tillykke med fødselsdagen.
Hej Clara, tillykke med fødselsdagen. Vi håber at få en god dag og fejre den med en masse søde mennesker. Ja, og nogle gode gaver. Tillykke, hej! Hej Clara, du er en af de bedste venner, jeg nogensinde har haft. Du er der virkelig altid, og man kan stole på dig. Og jeg elsker dig rigtig højt. Du har virkelig et hjerte af guld. Og jeg ved, der er mange, der godt kan lide dig og elsker dig rigtig højt. Og du skal bare vide, at du betyder rigtig meget for mig. Jeg er rigtig glad for, at jeg har lært dig at kende på 2 år. Ret lang tid. Jeg elsker dig rigtig højt, og tusind gange tillykke med fødselsdagen, og jeg glæder mig til at se dig på senere. Hej Clara, rigtig mange gange tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en helt vildt dejlig dag. Jeg elsker dig. Hej Clara, mange gange tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får den bedste dag med en masse gode gaver og kage og hygge og masser af dejlige mennesker omkring dig, fordi det fortjener du i hvert fald. Jeg savner dig rigtig meget, og ja, jeg håber, du får den bedste dag nogensinde. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. Ja, jeg elsker dig. Hej. Hej Clara. Tusind gange tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en rigtig god dag. Med en masse gode gaver og veninder og familie. Og ja, den rigtig gode veninde. Vi elsker dig rigtig meget. Vi håber, du får nogle rigtig gode gaver. Ja, vi savner dig. Og du er ret god til at lave pandekager. Ja, pandekager vi tror. Vi ses, Clara. Ha' en rigtig god dag. Farvel. Hej Clara. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag og en masse dejlige gaver. Vi ses. For det starter så uskyldigt. Det er den samme gamle leg. Forbudte kys, der bliver til kærtegn. Og pludselig ligger du hos mig. Jeg tænker, denne gang gør jeg modstand. Denne gang er jeg i kontrol. Men jeg ved jo godt, jeg er på dybt vand. Når du går, min seng bliver kold. Jeg er jo din, det er alt jeg er. Jeg kan prøve, men jeg kan ikke lade være. Og hvis jeg går og siger farvel, så ved jeg, du finder mig alligevel. Som en storm tager du mig og sletter alt du nåede på din vej. Og når jeg vågner, så ved jeg godt, at jeg er dit for evigt. For evigt, for evigt. Hvis du nu ikke var så yndig. A change in the weather, I was praying that you and me might end up together. It's like a wishing for rain as I stand in the desert. But I'm holding you closer than most, 'cause you are my heaven. I don't wanna waste the weekend. If you don't love me, pretend a few more hours, then it's time to go. And as my terrain rolls down the east coast, I wonder how you keep warm. It's too late to cry, too broken to move on. We got one life to love each other. Protect and be there for one another. Yeah. We're worthless if we keep on fighting. Southland. 'Cause together we can face the night. Yeah. If we're ready to love. Yeah, faceless, nameless, rich and famous. Death is status. We're born in places. Devil won't forget us. God won't forsake us. Beast is born and bred to break
break us. Jesus save us, mighty make us. It ain't enough that we are war with nature. We want more than our 40 acres. We want more than what you can't pay us. We original means y'all can't replace us. Can't pop a pill for the ills that plague us. This is the real ill, these ills not angels. Stomach aches for earthquakes, melting glaciers. We got one life to love each other. Protect and be there for one another. I'm feeling like a star, you can't stop my shine. I'm floating cloud nine, my head's in the sky. I'm solo, I'm riding solo, I'm riding solo, I'm riding solo, solo. Yeah, I'm feeling good. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Jeg er syg. Nej. I feel bad. Så Clara, nu er der ikke særlig lang tid til, at det er din fødselsdag. Og mig og Signe, vi har valgt at lave den her video, hvor vi tæller ned af 12:00. Og så er det din fødselsdag. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej Clara Mus, tusind gange tillykke med fødselsdagen. Jeg håber du får den bedste dag nogensinde med de bedste gaver og de bedste mennesker omkring dig. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at fejre dig senere, og glæder mig rigtig meget til at se dig. Tusind gange tillykke, jeg elsker dig. Have you been drinking to take all the pain away? I wish that I could give you what you deserve, 'cause nothing can ever